Tænk, den der teaser-trailer mellem Faraz Faraz og Nicolai Coates, vi sidder i bilen, og så synger Islands in the Stream. Jeg havde ikke troet, der var en dybere mening med den. Der kan man bare se. Mit navn er Darius, og velkommen til anmeldelsen af afdeling Q, journal 64. Så afdeling Q, journal 64, foregår 5 år efter kvinden i buret foregik. Ja, jo, ja, det er smart, det er smart rigtigt. Assad er på vej væk, han skal over i en ny afdeling, og Karl Mørk er ligesom tilbage og skal prøve på at bearbejde det faktum af, at hans bedste ven tager betragtning af, at han ikke ser nogen som sine venner, skal til at rejse væk. De prøver så på at finde en ny Assad, som kan komme ind i deres afdeling. Og får lige pludselig den her sag på nakken, fordi der er en udlejer, som skal have brudt en væg ned, for de kan se, at væggen er ikke en del af grundplanen. Og de bryder så væggen ned og ser 3 mumificerede lig omkring et bord, som har været derinde i hvert fald 10 år plus. Og det er en gammel sag tydeligvis, så den skal afdelingen kunne have. Bare præmissen på den her sag er jo fantastisk. Det er jo noget, man ikke har set andet end store, dyre Hollywood-tv-serier. Og måden, I griber den anden på, er specielt, fordi de har med at gøre 3 personer, som umiddelbart ikke ser ud til at have noget med hinanden at gøre, og de skal så prøve at efterforske sagen, og den her gang så har de politiet i ryggen, som de også lavede lidt forrige gang, og det her er jo trods alt Assads og Karls sidste sag sammen. De har en uge til at løse den, før at Assad ligesom forlader afdeling Q, så lad os se, hvad de kan ved deres sidste sving om. Så hvad kan jeg godt lide ved den her film her? Endelig får vi noget ud af Assads og Karls forhold. Der er endelig ordentlige spændinger i deres forhold. Blandt andet fordi det er sidste gang, de kommer til at arbejde sammen. Assad vil jo gerne have, at Karl ligesom for helvede indser, at de er mere end kollegaer, at de er venner. Han vil gerne have, at han fortæller ham, at han enten gerne vil blive, eller at det har været hyggeligt, han har haft. Bare et eller andet fra Karl. Hvorimod Karl, han har ikke lyst til det, fordi han er Karl Mørk, så han kan ikke se positivt på nogen ting, så han prøver ligesom på bare at gøre Assad sur på ham, sådan det er nemmere at sige farvel. Hele den del der er nærmest bærepunktet på hele filmen. Og jeg er bare glad for at se, at der kommer noget ud af deres forhold, det der blev etableret tilbage i den første film, for det har ikke udviklet sig en kæft igennem filmene, og her ser vi så lige pludselig, hvad der sker, når de her 2 modstridende synspunkter, de her modstående ideologier, identiteterne der, ligesom kolliderer og midt i en sag, hvor alle er stressede. Derudover så får vi også lidt mere interessante scener fra Rose. Rose, hun bliver lige pludselig en større del af efterforskningen. Det har hun ikke været førhen. Hun har bare været en figur, der har været til stede. Men her der har hun rent faktisk reel indflydelse på selve efterforskningen. Og jeg kan rigtig godt lide, at de prøver på at inddrage hende lidt mere. Fordi igen, de er trekløver. De er ikke Assad og Karl. Nej, det er Assad, Karl og Rose. Og så det, jeg rigtig, rigtig godt kan lide ved sagen, det er, at den rent faktisk har rødder, så at sige, i virkeligheden. Og det er noget, vi ikke har set i de foregående film før. De har ikke haft rødder i virkeligheden som sådan. Jeg har ikke umiddelbart efterforsket, de har haft rødder i virkeligheden. Det kunne jeg have gjort, men det gider jeg ikke. Men den her, den ved man, har haft rødder i virkeligheden. Det er ikke nødvendigvis, at det, der sker i filmen, er sket i virkeligheden. Jeg vil ikke prøve på at sige for meget. Ikke desto mindre, man ved, at der skete grusomme ting, som den her sag, den er altså inspireret af i virkeligheden. Og det er i virkeligheden ret skræmmende. I virkeligheden. Har jeg sagt i virkeligheden for meget? Det har jeg i virkeligheden nok. Det virker også som om, der skruer lidt mere op for humoren, fordi det er den sidste film. Alle giver den fuld skrue. Der er ingen, der ligesom bare giver et halvhjertet performance i den her. Nej, alle giver det absolut bedste skuespil. De kan realistisk set give den her realistiske filmserie. Så igen, der er ikke noget overdramatisering. Der er ikke nogen, der går alt for meget ind. Nej, det er bare mere realisme til virkelig rå realisme til tider i den her film her. Specielt Assad, fordi at Assad har ofte været den her meget positive figur, men den her film er ufattelig personlig for
ham, og det kan jeg rigtig godt lide, at vi pludselig får lidt mere indblik i, hvordan Assad han ligesom fungerer og agerer som menneske, fordi igen, vi har kun set ham skulle være den her nærmest positive klippe, som Carl han ligesom kan læne sig op af, og så en gang imellem pis på, fordi han er et nederen menneske. Men nej, nu får vi rent faktisk se noget, som rammer Assad ufattelig nær. Og igen, det giver til nogle virkelig interessante og fede scener. Jeg kan rigtig godt lide, at de ligesom fik efterforskning tilbage i fokus i den her film her. Den blev ligesom efterladt lidt meget af stikken i forrige film, men her, der er det full on fokus på den. Der kommer nogle gange nogle interessante informationer, så ligesom prøver at pege dig ind i den rigtige retning, men den giver dig ikke alle svarene. Vi gør den så til sidst, for nu er det jo Audien Q-film. Men de kommer stepvis sådan, så der ligesom er nogle interessante ting at kunne gøre med de informationer, og ligesom kunne tag nogle historien i nogle interessante veje, i stedet for bare, vi skal fremad, vi skal slutningen, for det er det, vi gør angiveligt. Nej, der sker nogle interessante ting undervejs. Og så er der slutningen af filmen. Det, jeg godt kan lide, det er, i tilfælde ikke ved det, det her det er den sidste Afdeling Q-film, som Zentropa laver. Og det er desværre også den sidste film, som Nicolai Likos og Forrest de skuespiller i Afdeling Q. Hvilket jeg synes er idiotisk, fordi de to er Afdeling Q. Jeg er ligeglad med, hvad der står i bøgerne, hvordan det er beskrevet. De to har lavet noget af det bedste filmmakkerpar, vi har haft i nordisk films historie. Selvom samtidig er det lavet i Zentropa, men det er så nordisk film, man skal overtage. Det er ikke godt. Men det er fantastisk, det de brager med, og jeg synes, slutningen i sig selv kan godt agere som slutningen på den her firefilmserie. Jeg er godt klar over, at de vil fortsætte med de næste film, og der er vist 5 eller 6 film efterfølgende efter den her. De vil gerne fortsætte historien, men de kan i princippet godt tage figurerne og så bare køre en separat historie, lad som om, at de her de ikke er de samme figurer, men at det er en ny fortolkning af det, fordi den slutter åbent og på en positiv note, vil jeg bare påstå. Det er ligesom om, at Karls rejse får en fin slutning, Assads får en fin slutning, Roses får en fin slutning. Og generelt bare en fin sløjfe på den her ufattelig gode pakke af eminent dansk filmkunst. Og så skal det også lige siges, at jeg har sjældent set et bedre repræsenteret bro-moment i nogen film, sådan egentlig til betragtning af de figurer her. Men det mellem Carl og Assad til sidst, du har faktisk lige fået det ramt, ingen. Hold da kæft, den gjorde næsten nas. Så det kudos til jer, det var godt lavet. Det kan jeg godt lide. Når det så er sagt, så filmen den er ikke ufoldbarlig. Der er nogle problemer med den. Der er ikke mange, men der er enkelt. Der er i hvert fald 3 problemer i den. Yeah. Så lad os tage dem. Igen, ligesom forrige film, så er den parallelle historie med fortiden og nutiden er ikke lige så god. Den er ikke lige så interessant, hvilket er lidt ærgerligt, fordi at det er hele fortidshistorien, der sætter op det her mor, den her efterforskning. Den viser ligesom, hvad grunden var for, at vi har det her mor her. Problemet er bare, at den fokuserer ikke nok på figurerne til ligesom at indikere, hvem der har slået hvem ihjel, og hvorfor. Og den skulle bare bruge mere tid på ligesom at introducere os til figurerne, sådan så vi ligesom kunne have mere sympati for dem, når at her er motivet til at skulle lave det her mor her. Det synes jeg er ærgerligt, egentlig. For når vi endelig finder ud af, hvem der har gjort det, så har vi ufattelig meget sympati med personen. Vi forstår fuldt ud, hvad der kunne få dem til at gøre det. Ikke at vi er enige med dem, men vi forstår, hvorfor personen valgte at gøre det. Noget vi ligesom også gjorde i film 2 med fasandreberne. Jeg kan rigtig godt lide, når vi sætter fokus på fortidshistorien med, at den ligesom giver motivet til hele, den giver ligesom hele grundlaget for den her film, at den runder ligesom folk, figurerne af, eller runder dem ikke af, men den giver mere fylde, giver mere volume. Men her, der det skulle have gjort bedre, hvis de havde, faktisk hvis de havde bare håndteret den del. Og så det andet aspekt, altså hvis de havde løst 2 ud af 3 problemer, så havde filmen nærmest været perfekt. Men igen, de falder lidt ned på halen der, hvilket er lidt ærgerligt. For det meste så virker nærmest de der tilbageblikscener, de virker bare sådan lidt fyld, uden egentlig at give indhold. Hvilket jeg synes er ærgerligt, for det var netop det, de skulle nærmest give alt indholdet. Angiveligt så er det nærmest kun i fasandreberne, at de kan få en fantastisk fortidshistorie. Sådan det. Det andet aspekt er, at skurken er ufattelig kedelig. Altså virkelig, virkelig tør og kedelig. Altså jeg var nødt til at tømme en halv liter vand, bare for at kunne snakke normalt igen. Så tør er
skurken. Det er helt sindssygt. Og jeg ved godt, hvorfor. Det er fordi, at de ligesom skal være en overrasket for, hvem skurken er. Det er det, der pointen i den her film, der er, at du ved ikke, hvem skurken er. Du har vidst, hvem skurken var et godt stykke inde i Kvinden i Buret. Du vidste, hvem skurken var igennem hele Sanddreberne, og du vidste, hvem skurken var i hele Fast for CP. Så nu prøver vi på at lave lidt mere overraskelsesmoment for at finde ud, hvem er skurken? Hvem er uha? Skurken har bare ikke noget dybde overhovedet. Skurken er der bare. Skurken er bare kedelig. Skurken er bare et eller andet modstand, som der for Karl Mørk og Assad at overkomme. Det er det. Og når man tænker på, at det er den sidste film i deres serie, så vil jeg gerne have ønsket, at de har puttet lidt mere energi ind i skurken. Måske endnu bedre give mere energi ind i og tid og fokus på de forskellige mistænkte i det her morsag her. Men nej, desværre, det gjorde de ikke. Og så den sidste del, det er næsten den værste af dem alle sammen, synes jeg. Og det er igen, slutningen har alt for travlt. Og når jeg siger slutningen, så mener jeg selvfølgelig klimakset på den her film her. Ligesom før, så er hele opsætningen til klimakset skide godt fortalt. Den er skide godt sat op. Men den får bare for travlt. Det er som om, at den lige pludselig kommer i tanke om, fuck man, vi skal slutte filmen om 5 minutter. Så anhold, død. Done, færdig. Slut. Så, vi går hjem, drenge. Det var det. Tak for den her gang. Ses. Og det irriterer mig, at man simpelthen bare fiser hen over slutningen. Det er slutningen, der nærmest er det vigtigste i din film. Hele din film leder op til klimakset, leder op til slutningen. Men hvis du fucker den op, så bliver det meste af filmen meningsløst. Oftest, når folk de snakker om en film, som de bare kan huske, wow, den havde ting at sige, hvad er det, de mest husker? Forhåbentlig klimakset, slutningen. For eksempel, Den sjette chance, hvad husker man? Klimakset, twistet til slut. Saw, hvad husker man? Klimakset, twistet til slut. The Empire Strikes Back, husker man? Klimakset, twistet til slut. Det betyder selvfølgelig ikke, at der altid skal være et twist, men det er klimakset, det er det, man husker mest. Ja, ja, ja. Der er også huskværdige scener undervejs i filmen. Det er slet ikke det. Men det vigtigste skal være, at historien ligesom ikke bare retfærdiggør, men leder op til at komme med en tilfredsstillende slutning, et tilfredsstillende klimaks. Det er pointen med filmen, det er, at du leder spænding op, og så udløser det hele til sidst, og det skal ikke være en analogi, hvor du skal prøve at tænke, jeg ved ikke, om han snakker om, det er ikke det, du mener. Stop det. Tak. Men det gør de ikke her, de taber lidt på gulvet, hvilket er træls, fordi at slutningen igen er sat ufatteligt spændende op, men den skulle bare lige afsluttes. Hvilket jeg synes er ærgerligt. Nå, forresten, der er ikke tre ting, jeg kunne lide filmen, der var faktisk fire. Fuck. Pis. Den fjerde ting, det er Journal 64. Journal 64 fylder cirka 2 minutter af hele filmen. Og det er det. Der bliver ikke lagt nok vægt på Journal 64. Jeg har ikke noget imod, hvornår Journal 64 bliver introduceret i filmen, men jeg har noget imod, hvordan Journal 64 bliver behandlet i filmen, når den endelig bliver introduceret. Journal 64 er den her, der ligesom skal vælte hele efterforskningen og ligesom give dem de beviser, der, eller i hvert fald ledtråd til de beviser, der ligesom kan gøre, at de kan fælde bagpersonen, bagmanden, skurken. Den skyldige, at de kan fælde den person. Men Journal 64 bliver bare nævnt kort i 2 scener, hvor de finder den, og så en enkelt scene på en båd. Det er det. Og det irriterer mig lidt meget. Filmen hedder trods alt Journal 64. Man skulle tro, lige så snart man hører Journal 64, man tænker sådan, fuck, åh, det er det, filmen hedder. Så det må være noget. Det må da være vigtigt noget. Og så, ja, det er Journal 64. Oh, fucking kaos. Lad os se nogle flere scener med Carl Mørk, hvor han er et røvhul. Det kan vi godt lide. Når det så er sagt, så får du rent faktisk en rigtig, rigtig god film. Det her, den er bedre end Flaskepost for P. Måske bedre end Kvinden i Buret. Det er næsten lige før, jeg vil sige det. Fordi den er ufattelig godt gennemført. Selve sagen efterforskning er ufattelig interessant, og man sidder hele tiden og prøver på at gætte med på, hvem har gjort hvad og hvorledes. Og jamen, jeg skulle næsten ikke sige det, for det er spoiler. Men der er en, der gætter korrekt, hvem det er før alle andre. Er det for meget? Så det du får, det er, at du får en film igen, høj produktionsværdi, godt skuespil, karakterinteraktionerne er bedre, det er ligesom om, at de har sat lidt mere fokus på dem, og jeg ved igen ikke, om det er fordi, det er den sidste film, som de, det her hold, at de får lov til at lave. Rose får en ufattelig spændende actionsekvens. Hun får faktisk noget at lave. Jeg kan rigtig godt lide, at hun ikke bare er en solstråle hele vejen igennem. Hun har også problemer, hun har også lag. Hun skiller nærmest på et tidspunkt Assad ud. Jeg kan rigtig godt lide, at Assad har udviklet sig. Han er mere Karl Mørk nu, end han har været nogensinde før. Han er blevet ret hissig, må man sige. Og Karl, han ender med til sidst at blive et bedre menneske. Ja, han er stadigvæk et røv. Han er stadigvæk et sort hul af bare nederen. Men han har udviklet sig til det bedre. Han har ligesom accepteret den, han er. Han har accepteret, ikke mindst, at folk omkring ham
hjælper ham til at være et bedre menneske. Og så igen slutningen til sidst mellem ham og Assad er rørende, om ikke andet. Jeg tvivler på, at de kunne have sluttet den her serie af bedre, end de har gjort. I hvert fald med Nikolaj Likos og Fares Fares. Jeg ved ikke engang, om udtaler det korrekt. Er det Fares Fares? Fares? Det er, jeg skal slå op. Men ikke desto mindre, du får en virkelig gennemført film. Når du så alt det her samlet, så vil jeg sige, at Journal 64, den er værd at se, og værd at købe på Blu-ray. Så, det var det. Der var ikke flere afdeling Q-film for den her omgang, lige indtil at Nordisk Film, de, ved jeg ikke, rebooter serien. Altså, de har så selv rettighederne til de resterende film, og det bliver, så vidt jeg kan forstå, uden Fares Fares og Nikolaj Likos. Så, altså, så længe at de er lige så godt skruet sammen, som de her fire film her, så har jeg ikke noget imod at tænde at se dem, men ja, jeg giver den første et skud, og så må vi se, om kvaliteten er faldet. Og det ved jeg ikke. Jeg synes, det er så fjollet, at de bare skifter dem ud. Ja, anyways. Lige meget. Journal 64, har du set den? Og hvad er den bedste bromance-scene i nogen film? Du kan komme i tanke om, hvad end du synes. Kom til at få ned, når man hører det svar, og ellers indtil jeg ser dig i det næste video, så husk på og forblive awesome! Jeg ved, om han skulle have heddet Carl den mørkeste i den her film. Eller Carl den lidt lysere. Lidt mindre mørk.